Det er sådan, at hos langt de fleste kvinder, der vil man foretrække at lægge implantatet under brystmusklen. Og det vil man, fordi man derved får mere væv hen over implantatet, især opad til i brystet. Hvis man ikke har så meget fedt på kroppen, er en slank kvinde, så vil et implantat, der er placeret umiddelbart under brystkirtlen, det vil sige oven på brystmusklen, det vil ofte kunne blive synligt og lave nogle folder opad til, som selvfølgelig vil se grimt ud og er helt uacceptabelt. Så i alle de situationer er man simpelthen nødt til at lægge det under musklen. Derudover så er det så også sådan, at skal man senere hen i livet lave en mammografi på brystet, det vil sige undersøge brystet for brystkræft, så er det en stor fordel for dem, der skal lave den undersøgelse, at implantatet ligger så langt inde i kroppen som muligt. For derved har man lettere ved at få brystkirtelvævet trukket frem og placeret i den maskine, som man skal have lavet mammografien i.